BDE det er en halv ingeniøruddannelse og en halv businessuddannelse. Man kan sådan set sige, at BDE det er en lille ingeniøruddannelse med en MBA puttet ovenpå. Jamen, jeg har valgt BDE, fordi at jeg på handelsskolen var med i en iværksætterkonkurrence, som hedder Young Enterprise. Og der blev jeg simpelthen fanget af iværksætteri, og jeg var bare sikker på, at det var det, jeg gerne ville. Fordi jeg var på uddannelsesmesse, og der så jeg nogle BD'er, der var oppe og fremlægger en af deres projekter. Og det fangede mig bare. Vi putter det sammen til et studie, så det er en del ingeniør, en del business, og så en personlig forståelse af dig selv og din egen rolle som leder. På BD der lærer man mange forskellige ting. Vi har lige fra tekniske fag til merkantile fag, innovation, og så generelt om forretningsudvikling. Så vi kommer rigtig mange forskellige ting igennem. Det, der holder BDE sammen, det er det, vi kalder PKO, personlig udvikling og kommunikation. Og det er et fag, som vi har på faktisk alle semestre her på uddannelsen. Det er et fag, der fremmer dine lederegenskaber og giver dig nogle direkte værktøjer til, hvordan du sørger for, at der er en god kommunikation i en gruppe. Det er det, mange efterspørger, når de først er færdige med studiet, der har været ude i erhvervslivet et par år. Virkelig et brugbart fag, som der har overrasket mig rigtig meget. Jeg kan rigtig godt lide vores videnskabsteori, hvor vi går ind og lærer forskellige måder at se problemstillingerne på, og reflektere lidt over de ting, vi gør en gang imellem, i stedet for bare at kaste os ud i projekterne. Mine fremtidsplaner er, at jeg enten skal have startet egen virksomhed, eller at jeg skal sidde som leder i et etableret virksomhed. Når jeg er færdig her til sommer, så vil jeg gerne se ind på kandidaten og tage en civilingeniør. Grunden til, at vi også kalder det en entreprenøruddannelse, en iværksætteruddannelse, det er, fordi vi ved, at mange af dem egentlig bliver iværksættere. Cirka 25% af en årgang har haft deres eget CVR-nummer eller egen virksomhed, når de er færdige.